For nogle år siden fik jeg ondt i ryggen, så ondt, at jeg næsten ikke kunne bevæge mig. Jeg gik til kiropraktor, osteopat, akupunktur, og der var slet ikke noget af det, der hjalp. Og jeg var faktisk bekymret for, om jeg kunne komme til at spille tennis igen. Så startede jeg til Body SDS, og efter få behandlinger, så kunne jeg spille tennis igen. Så alle de der ting, jeg havde gået med i mere end 10 år, sådan noget har jeg slet ikke mere. Og det synes jeg er ret tankevækkende, at der findes behandling, der faktisk kan gøre noget så godt for ens krop, og at der ikke er flere, der kender til det.